her lige igen. Jeg vil lige vise jer noget, fordi jeg synes, jeg manglede lidt nyt til garderoben her den anden dag. Og jeg har sådan et indtryk af, at især mænd er ret nervøs for at gå i genbrugsforretninger, fordi, ja, det ved jeg sgu ikke rigtig hvorfor. Det er noget, jeg faktisk altid dyrket rimelig meget, og jeg arbejdede i nogle år i Danske Bank, og der havde vi skjort på hver dag. Og så fandt jeg ud af, at i de lokale genbrugsforretninger her i Næstved, der er der altså temmelig mange skjorter at vælge imellem, hvis man lige ser sig lidt for. Nu her den anden dag var jeg lige nede i den lokale Kirkens Kors her, tror jeg den hedder. For at finde lidt nye skjorter. Nu har jeg altså ikke strøget dem endnu, og jeg har heller ikke vasket dem endnu, men I kan lige prøve at se en gang. Lidt af det jeg fik med hjem dernede fra. Jeg manglede en hvid skjort til et sort jakkesæt, og så manglede jeg en ganske almindelig lyseblå skjort. Og det var egentlig sådan det jeg var på udkig efter. Og det er sådan set hvad jeg fandt. Lysblå skjort fra Polo Ralph Lauren. Den fejler absolut ingenting. Der er ikke en plet på den nogen steder. Fantastisk lækker kvalitet. Den er sådan dejligt tyk i det. Jeg ved ikke om man kan fornemme det, men det er sådan en dejlig tyk skjort. Så fandt jeg den her. En hvid sag fra noget der hedder Rui Felizardo. Ja, jeg ved ikke. Det er sådan set lige meget, hvor den kommer fra. Den er i hvert fald hvid, og det var det, jeg var på udkig efter. En hvid skjort til mit sorte jakkesæt. Igen, der er ikke en plet på den. Den er jo faktisk strøget, da jeg købte den oven i købet. Det havde de sørget for dernede. Men nu har jeg så formået at få den krøllet rimelig godt og grundigt. Men det korte og lange er, den fejler ingenting. Den er bare hvid, som en hvid skjorte nogle gange skal være. Og så fandt jeg den her. Den sidste. Der er noget Instinct Blues Original. Den synes jeg bare er fed. Stribet skjort. Igen. Rigtig lækker kvalitet. Altså. Den skal jeg nok blive glad for. Det er jeg helt sikker på. Altså, jeg er helt vild med sådan nogle skjorter her. Igen, ikke en plet på den. Den fejler absolut ingenting. 3 skjorter. 25 kroner stykket. Jeg fik alle 3 for 60 kroner. Hun var skide sød henne nede i forretningen. Jeg kunne nok have fundet 10 skjorter mere, jeg kunne passe. Nu er jeg så heldig, så jeg kan bruge både large og extra large. Og jeg tror 70% af alle skjorter, der findes i genbrugsforretningen hernede, det er min størrelse. Men altså 60 kroner, 3 nye skjorter til garderoben. Jeg kan ikke engang bevæge mig ind i en tøjbutik og få et par strømper for samme pris. Så jeg er ganske godt tilfreds, og jeg kan da kun anbefale, at man lige tjekker genbrugsforretningerne igennem, hvis det er skjorter, man er ude efter. Jakkesæt fås også fra omkring 75 kroner op efter, i hvert fald herude i provinsen. Nu bor jeg som sagt i Næstved. Så ja, ned og kig. Også selvom du er mand, der er så meget at komme efter. Afsted. Det var bare det. Tak for i dag.